Efter en lille sejltur er vi nu kommet hen til første spot for i dag. Og som I nok har luret, så skal det handle om havørredfiskeri i dag. Vi har taget den store båd med ud på kysten. Fiskemaskinen. Fuldstændig. Og så skal vi til at se, om vi kan fange nogle store havre. Altså, vi er midt i højsæson nu her. Vi er tæt på højsæsonen, faktisk. Tæt på, ja. Fordi jeg vil sige, i nat, det var den første nat i lang tid, hvor vi ikke sådan har haft rigtig meget frost. Og den sæson, vi går ind i nu her, vi er jo i, midt marts? Midt marts, ja. Ja, og der er der altså 2 ting, der er på havrens menukort. Det er Tobiser, og det er Børstorm. Det er det. Altså vandtemperaturen lige nu har den temperatur, som gør, at Børstorm de begynder at vise sig ude på kysten. Og vi har fået meldinger omkring, at de er her, og fiskene de er så også begyndt at blive dejligt tykke af de store fødeemner, der er herude. Fuldstændig. Så det er altså lige nu, man kan opleve noget virkelig, virkelig hektisk fiskeri, hvis man rammer den lige på dagen. Ja. Og hvilken dag det er jo lidt svært at sige, men sådan noget vejr, som vi har i dag, en lille smule vind, overskyet, der er dog varme temperaturer og ingen frost, heller ikke i nat. Så vi begynder faktisk at ligge på noget ret stabilt vejr. Ja. Det kan altså noget. Vi er altså kommet frem til det første spot herude i dag, og vores strategi her fra morgenstunden af, det er simpelthen at fiske den åbne kyst til at starte med. Senere hen, så får vi noget mere sol, og så hopper vi altså ind i fjordene og prøver det fiskeri derinde. Men altså, det første spot, det består af sådan et langt badekar herhenne af, og vi har førhen fanget en rigtig fin fisk derhen, så det bliver utrolig spændende at se, om det kan gemme nogle fisk til os her senere i hvert fald. Men altså, jeg starter med en live flu sand eel, og i og med, at vi har Børstorm og Tobiser, jamen altså en brown copper, red dot, altså det er jo de 2 ting slået sammen i en. Farven her i hvert fald, den er uhyggelig effektiv i det tidlige forår. Så den starter jeg med, og fisker det på en Vestin V6 og Shimano naskehjul. Men altså, det setup vil vi komme mere ind omkring senere hen i videoen. Vi har det allerførste spot lige herom bag ved os, så vi glæder os rigtig meget til at bare ligge med elmotoren og cruise herned af og se, om vi kan finde nogle fisk. Anders han er jo vant at starte med en sand eel, som er en rigtig fin Tobias-imitation. Men jeg tænker, at vi vil gå en lidt anden vej, fordi nu skal vi jo fiske noget badekar herinde. Og ved det, at solen så også har varmet lidt de sidste par dage, vi har lidt bedre temperatur, så kan der så komme nogle små, både børstorm og krill frem og så videre. Så jeg vil simpelthen køre et bombarder-setup med et dobbeltrig med fluer på. Og så tænker jeg, at ophængerfluen, det bliver sådan en helt lille polarmagnus her i størrelse, meget, meget lille. Og så vil jeg have en lidt større flue nede for enden, og der står jeg lidt mellem at kunne vælge enten noget Børstorm til imitation. Vi har fået sådan nogle rigtig, rigtig fede fluer ind her, der er lavet sådan noget, lidt sådan noget vaskebjørns pels, isbjørnepels nærmest. Eller så noget sådan lidt Tobias-imitation her, sådan nærmest sådan en flatwing. Jeg tror egentlig, jeg hælder lidt mest til Tobias-imitationen her, simpelthen fordi, at det er åben kyst, vi er i nu, og jeg tror, hvis vi finder Børstorm i dag, så bliver det inde i fjorden. Så jeg får i hvert fald rigget op med den der for enden, en Tobias-flue, en lille Polar Magnus op øverst, og så ellers bare et 20 grams bombarder intermediate, og så skal den bare have noget kærlighed ned ad kysten. Nu har Søren fået placeret sig oppe i toppen. Jeg står hernede og skal til at lægge det første kast for dagen. Og det er jo totalt luksus at have båden med på tur her. Så det bliver et søgearbejde til at starte med. Som sagt, åben kyst og selv os ind i fjorden bagefter. Så vi ser, hvad der sker her senere. Det magter jeg bare ikke, det her. Altså, ved det, at vi bevæger os sådan rimelig hurtigt med båden, og okay, så filtrede det op. Nå, okay, det filtrede egentlig op. Men jeg fik egentlig rimelig meget sådan filter på trods af, at jeg bruger bombarderstik og så videre. Så jeg tænker altså, det ser så frækt ud her, så jeg vil bare gerne lige kunne fiske effektivt. Så nu skifter jeg lige væk fra bombarder. Også fordi, at vi ikke har fundet nogen fisk, altså så er det sådan lidt, jeg vil gerne lige kunne fiske lidt hurtigere. Så vi prøver lige at finde drejesken en gang. Så kom den på, en lille stikpille her. Og jeg har lige sat sådan en lidt fluorescerende perle for enden her, og så en enkeltkrog. Vi har jo snakket lidt om det her med enkeltkrog og trækrog og så videre, hvad der kroger bedst. Og jeg har sådan lidt, når det er store fisk, vi jagter her på yderkysten, så har jeg sådan lidt, altså når det er en enkeltkrog, når de sidder der, så sidder de der altså lidt bedre end trækrogen, synes jeg personligt. Så det bliver en lille enkeltkrog, og så ser vi om den her stikpille, den kan skabe lidt magi her hen langs kysten. Skal der gå en lille fisk her? Der er en op. Der er en op? Ja. Kom så, Søren. Kom så. Det er jeg ret sikker på, det var. Sådan lige en lille duk. Ja. Kom så der. Det var på et kast helt indenfra. Ja. Jeg ved. Der var der fandme fisk. Nåede du ikke lige at høre bremsen? Ja, altså lige. Vi har vel fisket i en
lille times tid nu, 45 minutter, og fisket et godt stræk af henad, og lige meget har det hjulpet. Der har været noget, som vi godt kunne karakterisere som et lille nap i hvert fald. Andersen har haft noget, jeg har også haft noget lige på henad, der skal til. Vi har snakket med et par andre fiskere, der kom forbi her, og de har heller ikke mærket noget som helst. Det ser jo lækkert ud her, og der er egentlig rigtig, rigtig fine forhold her. Lidt stille, så jeg tænker måske, vi skal videre. Vandet det er virkelig stadig koldt, og hvis fisken ikke er her, eller hvis de bare ikke er i hugget lige nu, så tænker jeg bare, det er videre. Der var fisk. Der var den. Yep. Så er fisk, du. Der var den første på dagen, simpelthen. Der var den. Ikke så stor, men der findes større herude, det ved vi i hvert fald. Og den går sjældent alene. Det tredje spot, vi besøger i dag herude på den åbne kyst. Og så var der fisk. Der er lige nogle rev, vi er kommet til nu her. Og der var lige nogle kajakroer, der var på vej henover dem. Og så tænkte jeg, nej, nu skal vi delve lige noget. Ja, du fik lige pludselig travlt. Det gjorde jeg i hvert fald, så jeg nåede lige at tage kastet, inden de kom henover. Og så var der altså også en fisk på revet. Ikke den største. Ikke den største, den fortjener lige at få en visning her. Men den ser sådan ud. En lang fætter. Altså, den er ikke så tyk, men den har noget længde på sig. Ja. Af sin størrelse, men den får friheden her. Bum. Stedet var den. Altså, det er første fisk. Første fisk, så har vi fået lidt hul på bylden. Ja. Og så vi er stadigvæk kun lige begyndt. Og tendensen har også bare her på sidste været, at eftermiddag. Ja, det er the shit. Det er the shit, så vi har fået en god start på dagen i hvert fald med den her fisk fra morgenstunden. Og det var på sandil? Det var på sandil. Kopper. Yes. Brown, red dots. Yes. Det spiller bare. Ja, lad os prøve at se, om der ikke står en mere fisk lige derinde. Lad os prøve. Det er sådan lidt specielt det her vinterfiskeri her, fordi det er jo ikke bare lige at tage ud på en plads, og så bare forvente, at der er mega mange fisk. Vi er sådan lidt med at ikke være for lang tid på en plads nu her, fordi der er ikke sket det store. Anders fik den lille fisk der, men udover det, så skete der faktisk ingenting derinde. Så det her vinterfiskeri, det er jo sådan i høj grad præget af, at man skal finde fiskene og finde nogle aktive fisk. Så lige nu, der er vi egentlig sådan på vej hen på endnu en plads på yderkysten. Når vi har været der på yderkystpladsen, så tænker jeg, at det er ved at være tid til at komme ind i noget fjord. Fordi vandtemperaturen, hvis vi kigger nu her, den er altså på 4,2 grader, og det er godt nok lavt. Og måske er det inde i fjorden, at det lige er den tand højere, der gør, at fiskene de måske er aktive. Der kan jo også sagtens være fisk på en plads her, der bare ikke har væltet noget. Men jeg satser stadigvæk stærkt på, at senere der bare lige kommer lidt sol, om ikke andet til aften i hvert fald, så vi får en rigtig smuk aften. Der var fisk. Der. Lige foran. Ret forud her. Jamen er det fisk det der? Jeg har set nogle hvirvler. Det var fisk det der. Ja. Men jeg har set på hvirvler sådan. Jamen der var noget før, der lignede sådan noget vindhvirvel. Ja, der er steam. Kom. Hvis du kaster spotlock, når du får den ind. Den er efter, Anders. Den er efter. Lige bagved. Ej, fuck mig. Der var en sådan 40 efter. Okay. Så er de sgu henne. Shit. Shit. Vi har været ude på den åbne kyst og kæmpe. Og altså den åbne kyst, det er jo altid lidt et sats. Det er en stor fisk. Det lykkedes ikke den her gang, men så er vi røget ind i fjorden. Og vi har taget ganske få kast, og vi har bare haft følger efter med det samme. Så det er super fedt, at vi nu har fundet nogle fisk. Men det, som I kan se bagved, altså det er hammersvære forhold. Det er helt havblik. Så der skal lige nogle avnsskift til, før vi forhåbentlig finder den rette medicin. Jeg kørte med Live Fruit sandil, men jeg tænker umiddelbart at skifte over til en stripper. En stripper her i 12 gram. Den kan fiske lidt langsommere, og den har en super fed irregulær gang i vandet, som jeg tror på kan udløse et hug forhåbentlig. Så den prøver jeg lige at sætte på og se, om det er det, der skal til. Ja, så er der sgu fisk, Anders. På Bostormslugen nu. Ej, hvor fedt, mand. Og så på Bostormslugen. Ej, hvor nice, mand. Det trængte jeg til, Anders. Og så på den lille stang der, det hele. Kan du spotlock? Ja, så på UL. Ja. Og så på en rød Bostormslue. Ej, sådan en rigtig fin fjordfisk. Jeg ser, om I kan få den ind her.
Har vi lige en lille forfang på det her lille bombarder her, der lige skal spille med. Har vi nettet. Ej, hvor fedt, Anders. Det Den er trænger jeg mega til. fin, den der. Den er faktisk rigtig fin. Sådan. Sådan. Hvor er det stærkt, mand. Hvor er det fedt, mand. Og vi havde bare mega svært ører. Nu ligger der altså en i nettet. Og på Bostorm. På Bastorm. Jeg kommer lige hen til den. Ja. Altså en fin fisk, der valgte at tage Bostormsfluen her. Den skal have friheden igen. Den har lidt sår på sig. Det kan godt være en falder, der er ved at komme sig rigtig fint. Men rigtig flot fisk. Bum. Jeg har faktisk gjort noget lidt utraditionelt, og noget man ikke ser så tit, når køres på kysten. Jeg har i hvert fald ikke set så tit. Men uanset så fungerer det. Jeg har sat et lille glasflod herop. Agerer egentlig lidt som et bombarder. Men er helt fuldstændig transparent. Den er kun på 6 gram, den her. Så jeg har sat en meters, måske lidt mere, 1,30 meter forfang. Og så for enden, så har jeg placeret sådan en Bostormsflue her. De her Bostormsfluer, de er lavet på sådan noget hår her, der minder lidt om sådan noget isbjørnehår, som filmer rigtig, rigtig fint nede i vandet. Og så den en lille smule belastet op i hovedet, så den har sådan en rigtig fin gang i vandet. Og så på sådan en lidt brændt kobberagtig rødlig farve her. Det var altså det, der skulle overlæse den her lille en. Og så egentlig bare skifte over til et helt lille UL setup. En Westin ved 6 stang her, street stick, og så nogle 2-10 gram. Og det er altså bare knaldhamrende sjovt med det her lette grej her. Så nu må vi se, om der er en mere derinde. Jeg tænkte, jeg skulle filme. Der var en op. Helt 100. Kørte GoPro? Ja. Hej. Der var en op? Ja, det var der sgu. Så lige duk. Ja. Det var ikke sådan en tang. Nej. Det var som sådan en fisk, der ikke fik ordentligt fat i krogen. Yes. Men det tager vi fint. Ja, for den der. Det mærker som cirka 95 cm. Ja, men det er sgu... De plejer at lave de der. Ja, du kan. Klokken er nu 16:30, og det er ikke fordi, der sker det store. Jeg ved ikke helt, om det er lidt for tidligt endnu, eller hvad det er, fordi altså, man kan sige, vandet det er i hvert fald stenen næsten 2 grader, imens vi har været ude i dag. Og vi har egentlig fisket alle de pladser, som vi sådan mener burde holde fisk nu her. Man kan sige, vi har prøvet yderkyst, der burde turbiserne trække ind nu her. Vi har prøvet fjorden, som vi stadig er i nu her. Og der burde Bostormen altså stadig sværme. Jeg har lige haft en kontakt til Bombarda. Jeg skifter over til det lidt tungere Bombarda igen, og så en Bostormsflue her, som jeg lige har haft en lille kontakt til. Men det er som om, at det er svært fiskeri i dag i hvert fald. Det er ikke som vi har regnet med. Vi var ude sidste år, kan jeg huske, på nogenlunde samme tidspunkt. Der har vi altså på den anden side her under aftenen. Så vores håb, det er jo lidt, at her til aften, at vi lige kan rende ind i noget ret godt fiskeri, hvor vi i hvert fald lige kan få et par fisk lige til at fylde både selvtilliden op, og også så vi kan filme et par fisk til jer derude. Og det er bare her på sidste eftermiddag, det er det, vi oplever på det sidste i hvert fald, at det er der, det har fungeret rigtig, rigtig godt. Så vi er fuldt fokuseret her de sidste par timer. Vi har som sagt kæmpet lidt med at finde nogle hugvilde fisk. Det har været super svære forhold, selvom at, vi er i midt marts, så man skulle tro, at fiskeriet det begynder at eksplodere. Vi har stadigvæk nogle svære dage, og det hænger nok også sammen med, at vi har haft en meget stille dag. Altså, der er nærmest ingen vind vejret hele dagen. Så at der er lidt gang i vandet, sådan det plejer altid at være til ens egen fordel. Men det har vi kæmpet lidt med i dag. Så vi klør på her til det allersidste, og så håber på, at aftentimerne her lige kan give en lidt bedre fisk. Der var den. Der er sgu fisk. Ja, der er fisk nu. Der var lige fisk. Den er ikke stor, men det er en fisk. Den er virkelig ikke stor. Altså, det er jo ikke verdens største fisk, det her. Bum. Han ser altså sådan ud. En fisk omkring de der 35. Det ser lidt bange ud. Den bliver afkrødet her. Bum. Og så kommer den ellers afsted der. Så var det da en lille fisk. Der er fisk ude, Søren. Og det er super vigtigt, fordi vi ikke mærker noget i et stykke tid nu. Ej, jeg vil være sådan lidt... Du havde nap til Bostorm, faktisk. Lige med det samme, da vi kom her. Og jeg har altså ikke taget mere end 3 kast, tror jeg, seriøst. Og klokken den er 16:57, og der er 6,1 grader i vandet. Det er nu, det sker.
Det er nu, det sker. Så hvad skød du med? Jeg skød med en brown copper sandeel her, hotspot. Og der går altså ikke en tur, uden man tager Anders med den navn der på. Ikke her det tidlige marts, mand. Det er all time favorite. Ja. Men, lad os lige prøve at se, om der ikke er en mere, der var lidt over sardinstørrelsen. Ja. Der var fisk. Ja. Fanden lige med, den er bedre. Er den ikke? Nej, den er ikke. Men den er lidt større end den anden. Ja, skal vi ikke lige... Den er lidt større end den anden. Ja tak. Det er bare det, vi har ventet på i dag, Søren. Det er så forløsende. Altså, og det er bare det, vi har snakket om. Vi var tidligere afsted. Vi var ved vand klokken 7, og så er vi bare tæsket igennem. Men du kunne lige så godt have kommet ud klokken 6 om aftenen. Altså. Ja, altså det er bare aftentimerne nu her. De spiller bare. Og den ligger altså her. Fin basse. Altså, det er ikke de største, vel? Men sådan en målsfisk, der er tyk og fed. Fiskeriet her midt marts i nødskal, kan vi vist roligt sige, at det har været i dag. Det har været en svær dag, det kommer vi ikke udenom. Selvom at, vi sejlede ud i morges og havde en stor forventning om, at vi bare ville komme til at krane hele dagen. Vi har taget båd med, ikke? Og lavet store projekter der, men altså, det er jo bare sådan, fiskeri er en gang. Ja, vi har da fået lidt fisk, altså ikke de største i dag, men altså, som vi sagde tidligere, altså det er nu her, man skal ud, fordi at der går virkelig ikke lang tid. Som sagt, det var den første dag, hvor vi faktisk ikke har haft nattefrost, så det er fair nok, at fiskerne ikke lige gider lege med. Ja. Men altså nu her, man skal ud, og de næste stykke tid, når vi får det her stabile vejr, så vågner børstormene og tobiserne. Ja, og så får vi rigtig sjov fiskeri ude på kysten, og når vi har kigget på vandtemperaturen i dag, altså da vi startede fiskeri, det var jo 4 grader. Altså, det er ikke meget, altså, og vi skal helst over de 5 grader, før det begynder sådan at tage fat. Det er stadigvæk svært, når det er under de 5 grader. Ja, man kan sige, at vi sluttede faktisk på 6,5 grader her. Ja, så der var sket noget i løbet af dagen. Og det var også der det sidste, der vi fik noget action og sådan noget. Ja, lige præcis. Det gav god mening. Så altså har man nogle Tobias-imitationer ude på yderkysten nu her, og måske nogle Børstorms-imitationer ind i fjorden nu her, så går det altså ikke helt galt, og så er det bare lige med at ramme den. Så kom ud på kysten med jer, det er nu det sker. Alt det, vi har brugt i videoen i dag, det har vi linket ned i beskrivelsen. Der er stænger, hjul, Tobias-imitationer, Børstorms-imitationer. Det hele. Nu kommer lidt gode bølger her. Det skal være spændende. Alt det, har vi linket ned i beskrivelsen, så I kan komme ind på webshoppen, støtte os til at lave endnu flere fiskefilm, og så håber vi, at du vil abonnere her på kanalen, og så ser vi dig forhåbentlig i næste video.